skal vi vise, hvordan man vasker og fejrer et gulv på badeværelset. Man starter med at tage alle tingene ud, så det er nemmere at få plads til at kunne komme i gang herinde. Så alle tingene skal ud fra gulvet af. Så er man fået ud. Så i stedet for at man starter med at gøre det herhen, så går man herhen, og så får det hele med væk. Hele med ud. Og så tager vi en fejrebakke herhen. Og så tager vi lige op. Og så tager du moppen, sætter på kluden, og så tager du de her holder i. Der. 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 Og så kan du lige vippe den. Og så tager du ned i vandet. Ned i den gode varme sævand. Og det skal faktisk altid være varmt til gulvet, fordi jo mere snavs får du af. Og så putter du ned i holderen. Nu presser du faktisk bare lige. Og så sætter du lige ned. Ordner lige. Og så du altid over i hjørnet med det. Så kan man simpelthen bare flere gange. Så hvis man nu siger, at nu der kommer rigtig godt snart på, så går du ud. Så tager du på den der røde knap. Så vipper den. Så går du ud i spanden igen. Og så det der. Og så laver du den til igen. Og så vasker du videre. Og så kan nemt være, at man skal gøre de her 5 gange på badeværelset. Det er på meget skidt der. Og så kommer man ind i igen alt. Og alt. Og så bliver det simpelthen bare ved. Det er faktisk bare vask. Og så man siger, at nu er man færdig. Og det er altid vigtigt at ombage hjørnet også.